Er du ligesom mig fucking træt af at stå i kø? Tænk på andre mennesker og vent på fucking gamle damer med rullestativer. Så prøv den nye Strutter Tank, lavet i samarbejde med NASA. Sindssygt god. Du pløjer det med. Slut med at tænke på andre mennesker. Skriver nu, så får du den selv med. Slut. Træt af at stå i kø og vente på andre mennesker, der er langsomme. Prøv, tanken, den er god. Du vælger bare igennem den. Nu er det kraftedeme slut med at stå i kø. Men tanken vælger du bare igennem den. Og så er du klar, så er det din tur. Nu er den kraftedeme lavet med ekstra plads, så der er plads til 10.000 piger. Det er en diskotek. Prøv bare at se her. En pige, 2 piger, 3 piger, 5 piger, 7 piger, 10 piger var der. Fanden var vi også deroppe til. 13 piger var der. Prøv bare at se. Køb den i dag, så får du rabat. Nu er det slut med at flytte sig fra andre mennesker, der går op til gaden. Og så ligger de der. Den holder til alting. Køb den nye Strutter Tank i dag. Kun mange penge. Husk, massiv pap holder til alting. Evighedsgaranti til i morgen. Og ja, hvad kan man sige? Ren på 8 gange 8. Den er gratis. Jeg mener, den koster penge. 3.000 kroner i opkald samtidig.